Jeps, og her er der lige et eksempel på min projektor, hvordan den kører, når jeg sætter det op på væggen. Det er mit tv i soveværelset. Der er et lille ikon nede på den proceslinje på skærmen. Og lige nu der er det filmen Déjà Vu, der bliver vist. Og det lille ikon, der bliver vist der, nu skal jeg på ikke for det, det indikerer, at jeg har set forfra-rettigheder. Det vil sige, at jeg kan se filmen forfra. Altså kan jeg starte filmen Déjà Vu, sjovt nok, fra starten af ved at trykke på en enkelt knap. Og det vil jeg så prøve nu, se om det virker. Yes. Så er den så gået tilbage nu her, så vi er kommet direkte ind i reklamepausen, lige før filmen startede tidligere. Og så vil filmen starte med et øjeblik. Det er sådan lidt forskelligt, om man når får reklamerne med eller ej. Det kan man så selv vurdere, om det er en fordel eller en ulempe. Og man kan starte filmen, så længe den stadigvæk er i gang. Det vil sige, hvis der bare er 1 minut tilbage, jamen, så kan du starte den, og så kan du se hele filmen forfra. Yes, nu kommer det. Og jeg kan lige sætte på igen nu her. Så man kan se her, Déjà Vu, den er snart slut. Men hvis man kender indledningen her, så ved man også, at det her det betyder, at starten er lige ved at komme i gang. Så kommer der en fejlmeddelelse. Det har jeg oplevet før, men det plejer ikke at være nogen hindring for, at jeg kan bruge til forfra-funktionen. Nej, jeg vil ikke afbryde det. Sådan der. Det var det hele.